Når man er ude og se på køkkener, så vil man møde tidens trend og tendenser, og blandt andet greb kan have stor betydning for køkkenets udtryk. Men Sebastian, kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad der er sket i udviklingen inden for greb? Du tror jeg kan. Man kan sige, lige nu er noget af det, vi ser rigtig meget, det er sådan noget som gribeskinner. Og de her gribeskinner kan man jo anvende på mange forskellige måder. Man kan blandt andet anvende dem lige under den øverste skuffe. Det giver et utroligt let og luftigt, elegant udtryk til ens køkken. Man kan også vælge at placere den lige under bordpladen for at få den her fornemmelse af en svævende bordplade, som kan give lidt mere luft til ens køkken. Og hvis nu man ikke vælger gribeskinner, hvad kan man så vælge? Så lige nu står vi jo i et rigtig, rigtig smukt køkken. Og hele den her køkkenmø, den er jo faktisk bygget op i det, vi kalder en japandi-stil. Og den her japandi-stil, det er sådan en japansk-skandinavisk fusionsstil med det her Tokyo-greb. Og hele det udtryk er noget, vi ser rigtig meget lige nu. Og hvis vi snakker design, hvad rører sig så i øjeblikket? Sådan en arbejdsstation, som den vi står ved nu, bygget ind i en højskabsvæg, er noget af det, vi ser rigtig meget. Her har man rig mulighed for at stå og arbejde, men man har samtidig mulighed for at skabe lidt dynamik og noget kontrast, blandt andet ved hjælp af et backsplash, som det vi har anvendt her. Så vil du også gerne høre noget mere om tidens trend og tendenser, så kom ind til en af vores forhandlere. Så skal vi nok inspirere dig og sikre, at dit fremtidige køkken når helt nye højder.